Køge Bugt Strandpark er en kunstig anlagt strand, som primært er skabt for at beskytte lavtliggende kystområder med mange boliger mod oversvømmelse. Området mellem havet og bebyggelsen er dannet ved hjælp af et større digebyggeri, som på den ene side har en af de bedste sandstrande i Københavnsområdet, og på den anden side findes nogle indsøer, som virker som buffer for det vand, som strømmer til via Store og Lille Vejleå. Når der er lavvand i Køge Bugt, åbnes nogle sluser, og vandstanden i indsøerne, kaldet Jægersø og Lille Vejlesø, reguleres derved nedad. Ved højvande lukkes sluserne, og oversvømmelser undgås. Efter mere end 30 år er sluserne nedslidte, og nye sluser skal monteres. Ved Vejlå tæt på Ishøjhavn ombygges den nye sluse fra mekanisk til hydraulisk. Dette skulle sikre en mere stabil drift af slusen. Hele arbejdet står Tony og hans virksomhed fra Stevns for. Hvad forstand har du på at lave sluser? Vi har det forstand, at vi har lavet to sluser før, og så har vi arbejdet for Burmeister Wien, og har lavet en del sluser inde ved Københavns Havn også. Jamen, skal man kende til princippet sluser og deres formåen for at kunne lave det? Man skal have det forstand på det, ja. Det skal man. Men den her, hvad er forskellen på den slus, du er kommet med nu, og den, der var der før? Den slus, der var der selv før, den sad med nogle spindemotorer, hvor spindlerne kørte op og ned. Og den her bliver så lavet med hydraulik og en hydraulikstation, så det kører. Det er lidt stærkere end de andre stempler, der sad der. Jamen, hvad betyder det? Betyder det, at den er selvregulerende? Den er selvregulerende, ja. Og når I har hejst den her rigtig på plads, er den så færdig? Nej, ikke endnu. Det var lige 14 dage nu, før den overstenen kommer på, og så bliver den monteret med hydraulikstationen. Men der var noget om, den gamle sluse ville man godt have haft repareret, men det kunne ikke lade sig gøre. Den var tæret væk, så der var ikke noget at gøre der. Er det en stor opgave at lave sådan en sluse? Det er en forholdsvis stor opgave, ja. Og jeg kan jo se, at den skal så ned i nogle slisker og sådan noget. Har det passet? Det passer fint, ja. Der er lidt justeringsarbejde i det, og så kører det, som det skal. Så. Men når I nu hægter den her på og kører herfra, kan den så stå arbejde? Nej, det kan den ikke. Den skal laves manuelt ved nogle motorer, vi sælger på, så den kan køre op og ned, indtil hydraulikanlægget kommer. Men når I har sluppet den i dag, så virker den ikke. Hvad så med fisk og det, der skal frem og tilbage her? Vi sætter noget midlertidigt hejsanlæg på den, sådan så fiskene kan svømme ud af, når vandet kan regulere sig. Det vil sige, så skal der nogen herned manuelt? Der er nogen, der kommer ned manuelt og sørger for, at vandstanden skal være, den skal være, ja. Så bruger de det hejseværk til at hejse op og ned og lukke og åbne? Ja, det gør de. Så er det, som det skal være, når vi er færdige herfra i dag. Og så har fiskene det godt? Så har fiskene det godt, her. Ja.